if I was proud before, it just rose about 1000%. You did everything we talked about. That we beat in the twice Danish champions over two games, kept the zero in 360 minutes. You played a fucking excellent semifinal. Congratulations, girls. You're in the fucking finals. Come on. Ja, jeg synes, det er stort for klubben. Vi kommer i finalen igen i år. De var jo så salt der sidste år, så det bliver fedt at komme i den igen. Hvordan bliver det at spille finalen med Fortuna, tror du, i forhold til at være det med Thy? Nå, jamen, det er en finale. Alt skal gøres for at få en sejr, men jeg synes, vi spiller godt i dag og få en sejr med herfra. Jamen, jeg synes, det er fuldstændig vanvittigt. Jeg er mega stolt af hele holdet, og ja, det er bare fantastisk. Det var et klart mål, vi havde, så nu glæder vi os bare til at komme i den finale. Vi er mega, mega glade. Det er ved at være en vand for dig at gå i pokalfinaler. Hvordan kan det være? Jamen, det ved jeg ikke. Det må være en eller anden form for held, jeg har med mig. Så nu er det fjerde år i streg, og jeg er bare super, super stolt og mega glad på holdets vegne og stabens vegne. Det har de simpelthen bare fortjent. Og to mål for din side. Du kan jo næsten ikke andet være en tilfreds gået for. Nej, det kan jeg så give et cadeau til mine holdkammerater. Jeg får nogle perfekte bolde til at arbejde med, så det var at sætte dem ind i dag, heldigvis. Hold.